Hej, i dag går jeg tur med min ven. Jeg er hans pædagoghjælper. Han hedder Pablo. Han er lidt fjollet. Det kan jeg godt se. Mama. Prøv at se, hvor fjollet han er. Så er vi kommet på legepladsen, Pablo. Har du aldrig været på en legeplads? Pablo, du må ikke løbe fra mig. Pablo. Oh shit. Du må slet bare løbe fra mig, Pablo. Nu tager vi her. Så Pablo, så er vi på vej hjem. Nu skal du kraftigt og hejle. Ja. Ja, det er meget ærgerligt, at du ikke kan være på legepladsen mere. Ja, det var lige så sjovt. Men sådan sker det, når det er, at du løber fra mig. Pablo, du må ikke løbe igen. Du er for hurtig. Pablo! Fanget! Ekstra syge, du må ikke være her. Du giver dig altså en sidste chance, Pablo. Okay. Hvorfor fuck trækker du i mig? Pablo, for helvede, du må ikke løbe igen. Du er ikke der, fuck. Når jeg sidder lige her og kigger på Pablo, Shit, Pablo. Det der var din sidste chance hjemme. Fanget, Pablo. Det var din sidste chance. Mand. Nu går vi hjem nu. Ja, det ved jeg godt. Ja. Jamen, altså 100p. Ja. Yes. Jamen, altså, han er jo også bare skide irriterende hele tiden. Eller lidt. Altså. Han kan godt være ok. Hvad fuck var det? Oh shit. Hvor er han? Hvor er den? Ja. Shit, det er svært. Fuck, det er ikke længere. Godt, Pablo. Så er vi ved at være hjemme. Så bank på. Hej, Pablo, skat. Nej, Pablo. Har det været en god dag, pædagog? Ja. Okay. Nå, vi ses.